Hej Eva, jeg håber du kan bære over med min forkølelse, mens jeg fremlægger min synopsis for dig. Og det her det er så mit talepapir, og mit overordnede emne er, hvem skal nu betale med fokus på konkurrencestaten. Og min problemformulering er, begrebet konkurrencestat blev præsenteret i 2011, og vi har i Danmark gennem de seneste år bevæget os fra velfærdsstat til konkurrencestat. Hvordan afspejler det sig i det politiske billede, og hvorfor har vi i Danmark valgt at gå fra velfærdsstat til konkurrencestat? Og for at besvare min problemformulering, der har jeg lavet 4 spørgsmål fra 3 forskellige aspekter, for ligesom at kunne anskue det her begreb, konkurrencestaten. Jeg vil starte med lige at redegøre for begrebet konkurrencestaten. Og konkurrencestaten den blev præsenteret i 2011 af professor og forfatter Ove Kaj Pedersen. Konkurrencestaten er en videreudbygning af den danske velfærdsstat, vi kender, og som mange andre lande har set op til. Og som det ligger i ordet, er konkurrencestatens formål at skabe konkurrence både mellem befolkning, virksomhed og nationer. Til veksling for den gamle velfærdsstat, som drejede sig om socialpolitik, der ligger konkurrencestaten mere fokus på beskæftigelsespolitik. Og på et mere nationalt plan, der skal konkurrencestaten gøre det mere eftertragtet at komme i arbejde. Og det skal altså ske ved en effektivisering af arbejdsmarkedet. Og så skal der også flere incitamenter ud til ligesom at tiltrække den her arbejdskraft. Og der har især været meget fokus på de studerende, som i dag der ønskes af dem, at de kommer hurtigere igennem uddannelsessystemet. Og man skal i dag vælge sine studier efter blandt andet ledighed inden for de forskellige erhverv, i stedet for bare at vælge efter hjertet, som vi tidligere har set. Regeringen har de seneste år igangsat en række reformer til at optimere det økonomiske kredsløb. Og jeg har valgt at analysere 2 af reformerne for at få for det første en bredere forståelse af deres betydning for samfundet, og så også ligesom for at finde en sammenhæng til konkurrencestaten. Som jeg nævnte før, har der været ekstra fokus på de studerende og på, hvordan man får dem hurtigt igennem uddannelsessystemet og ud i arbejdet. Og det vil man prøve at opnå ved at spare på statens uddannelsesstøtte, eller bare det vi kalder SU. Og herunder vil man også fjerne det 6. år som SU-modtager. Det er nemlig det, man har et krav om i dag, og der vil man så fjerne det sidste år. Og formålet er jo netop at få de studerende hurtigere gennem uddannelsessystemet og så ud på arbejdsmarkedet. Og dermed ligesom, så man ligesom kan få gavn af dem, så man ikke gør på samme måde, imens de studerer. Og den anden reform, jeg har valgt at gå i dybden med, det er skattereformen. Og det er fordi, at de vil have, at topskatten hæves fra en årsindkomst på 409.100 til 467.000 kroner i 2022. Og når man gør det, så er der dermed færre, som er indberettet til at betale topskat. Og der har vi også skrevet i vores synopsis, hvis jeg lige kan finde den her, at det kan betyde, at det generelt set vil være en større forbrug, som i sidste ende vil bunde ud i en højere beskæftigelse, og derved får man sat gang i de dynamiske effekter. Og for lige at illustrere det, der har jeg også sat det økonomiske kredsløb ind. For bare lige at vise, hvad det er, der mere sådan helt konkret sker. Og det er eksempelvis, at hvis de her husholdninger, som er inden for det her beløb, de skal betale mindre i skat herop til, så får de flere penge,
Og i takt med det, der vil deres forbrug stige, og så kommer vi herover til virksomhederne, og så kan de så for eksempel tage et lån, eller så går pengene tilbage til den offentlige sektor, som de så betaler skat til. Ja, og så i min sidste del af synopsen, der har jeg valgt at tage fokus på den diskussion, som går på, at regeringen er blevet anklaget for at være usolidarisk og ikke tro til deres ideologi. Og det er især venstrefløjen, der har været ude med nogle udtalelser, som går imod regeringen. For eksempel er skattelettelser nærmere noget, som Venstre vil være med til at gennemføre, da husholdningerne dermed skal have mere frihed til at bestemme, hvad deres penge skal gå til. Den holdning her, den hælder ligesom mere til højrefløjen, end den gør til venstrefløjen. Udover det her, der går kritikken også på, at mennesket i dag anses mere som et stykke arbejdskraft end førhen. Og for ligesom at finde frem til den her, eller ligesom for at få den her diskussion, der har vi brugt den her artikel, Konkurrencestat er ny velfærdsstat, hvor at Johanne Schmidt-Nielsen især kommer med nogle udtalelser om, at det er skræmmende, at vi har et fremtrædende socialdemokratisk medlem af regeringen, som vil udvikle samfundet i retning af en konkurrencesamfund, hvor mennesket først og fremmest ses som et stykke arbejdskraft. Og længere nede, der står også, at Christian Jensen, han synes, at det lyder som om, at Helle Thorning har været til nogle foredrag på Cepos Akademiet, da det her netop, da hendes politik i dag netop afspejler mere noget, som Venstre kunne finde på at gennemføre modsat Socialdemokraterne. Dog på den anden side af diskussionen, der vil man mene, at disse valg har været nødvendige at træffe, hvis man ønsker, at nationen skal kunne konkurrere på niveau med de andre nationer. Og som konklusion på denne debat kan man sige, som vi også har skrevet her i synopsen, at vi er på vej imod en tankegang, hvor individet er til for samfundets skyld og ikke omvendt. Og jeg kan altså til slut her konkludere, at vi har fået en konkurrencestat her i Danmark, og det har vi for ligesom at kunne konkurrere på et internationalt plan. Og den her konkurrencestat, den opnås igennem reformer, på trods af en mistillid fra venstrefløjen. Dog kan det ses på forskellige undersøgelser, at det går bedre. Der er fremskridt. Det går blandt andet bedre på boligmarkedet, hvor priserne stiger, og samtidig så stiger renten også. Så det er jo kun positivt. Nu lagde jeg også lige mærke til, at jeg fik byttet om på konklusionen og perspektiveringen i farten. Men for også at få en perspektivering til det arbejde, jeg har gjort i synopsen, så kan man også se, at der er blevet og der bliver ført en politik, hvor staten og det offentlige også har en rolle. Og derfor har vi ligesom valgt at perspektivere til keynesianismen, som jo mener, at det hele ikke bare ordner sig selv. Det er her, man snakker blandt andet om markedets usynlige hånd, og som igen står i modsætning til monetarismen. Så det var bare lige for lige at afslutte præsentationen af synopsen, og så man kan få inspiration til, hvad man kan gå ud og søge videre information om. Tak for nu.